Det er jo fint, altså det er virkelig, jeg spiser det ikke, det er jo det er så meget andet. Det er jo faktisk, jeg spiser det på grund af coating, jeg spiser det ikke på grund af kartoflen, nej. Hjemme hos os, der er det mig, der står for julemaden, og selvom der er flinke gæster, der lige kommer ud og giver lidt dessinger og hjælper lidt til, så er det altså mig, der sidder med ansvaret, også for de brune kartofler. Og det der med at smide stegen i ovnen og få skrællet nogle kartofler og få lavet et sovs, det har jeg rimelig styr på. Risalamanden giver næsten sig selv, men de brune kartofler, det er der ofte er en udfordring, jeg er ikke den eneste, fornemmer jeg. Godmorgen og velkommen, kan jeg sige, til Bo Bommel Hamilton Wittendorf. Godmorgen, yes, og velkommen godmorgen. Til. Du startede for en 10 års tid siden, yeah. Fordi du er sådan en krudul, der hurtigt kommer til at kede dig. Og tænkte, hvis jeg alligevel skal stå og lave det der julemad, så kan I så godt lave en fest ud af det. Og så begyndte du at livestreame det der med de brune kartofler. Og alle får nerver på, når de skal lave de brune kartofler. Altså, det er simpelthen, det er sådan et spørgsmål, der siger, hele tiden, fordi de ved jo, at jeg en del, så siger folk, nej, jeg kan ikke finde ud af det med de brune kartofler. Og i virkeligheden er det jo ret nemt, for det er jo tid og temperatur, ligesom alt muligt andet madlavning, ikke? Men folk kan også gå i panik over et spejlæg, og når de så gør det med de brune kartofler, det kender du selv, og begynder at stå og røre i det, der kommer klumper i det, yes, og der, yes. Så går det bare fuldstændig amok. Så jeg tænkte, nu vil jeg få ro på, og så vil jeg livestreame det. Det er cirka 10 år siden, det er rigtigt. Og så vil jeg vise, hvor enkelt det egentlig er, og det gik fuldstændig amok. Altså allerede fra første dag. Men i starten var det på juleaften, der var det, kan man sige, de brune kartofler, I selv skulle spise det juleaften. De brune kartofler, lige nøjagtigt. Ja, nu holder vi så en julefrokost ud af det i stedet for i dag. Ja, fordi det kan ikke lade sig gøre mere. Det er jo blevet et stort udstyrstykke, du siger. Jeres køkken, det ligner næsten vores studie med kamera og lys og dims. Jamen, det er jo det, der er det sjove ved det, det er, at det har bare vokset sig større og større og større. I år kører vi to kanaler, vi kører 360 grader, hvor man kan kigge rundt i mit køkken og ned i de brune kartofler hele tiden på Facebook. Og hovedkanalen er så Instagram Live, fordi der var en dag, jeg sad og også kædede mig, hvor jeg så fandt ud af, at Benjamin Lasnier for et års tid siden sendte, hvor han inviterede mig med ind i hans chatroom. Jeg tænkte, det er fantastisk, det er, at vi kan jo dele en skærm. Så nu, husvennerne, de kommer bare med nu på delte skærme. Og det betyder så, at jeg kan have alle mulige folk med fra alle mulige køkkener. Sidste år var Mads Vangsø jo ved at gå fuldstændig amok i sit eget køkken, fordi han var virkelig ved at gå i panik over julemanden også, da jeg kunne hjælpe ham en lille bitte smule, samtidig med at jeg selv lavede de brune. Det er mega sjovt. Og vi skal tale meget mere om, hvad kan man sige, showet, der starter i dag kl. 12, kommer til indebære brug. Det er jo kun dig, når der laver sådan noget, der også laver en hovedkanal og en bikanal. Du. Nå, det skal nemlig lidt. Og så er jeg også lidt kontroversielt at bringe på bid. Men først er der god musik her fra Pinau, det australske producer-team, der også arbejdet sammen med Dua Lipa og Elton John på Cold Heart. Dengang er det sammen med Troye Sivan og You Know What I Need. Morgen er der hyggeligt besøg i studiet af Bo Bommel, der i dag kl. 12 blænder op for Bo laver de brune. Yep. 10-årsjubilæet, sådan cirka. Ja, cirka. Det er ikke rigtig til at huske. Og det bliver både med en hovedkanal, det er på Instagram, og så er der også en Facebook-kanal, hvor man så kan sidde og stirre sådan helt koncentreret på de brune kartofler. Jeg kan faktisk kigge under mit køkken. Og det vil man ikke give andet end bare at se den der lækre, lækre masse af sukker og smør, der ligesom breder sig på panden. Det er der, man kan kigge på det. Det er jo egentlig mærkeligt, at det er så svært med det med de brune, fordi altså, det er sukker, det er smør, og det er kartofler. Det er, fordi folk går i panik. Ja. Men det er også det, fordi vi kun laver det en gang om året, jo. Ja, det gør jeg ikke. Altså, jeg laver det hele året. Jeg kan stå op en søndag morgen easy, og så lave brune kartofler, for jeg synes, det er så vildt lækkert. Og hele karamelliseringen er jo bare lækker. Må man det? Ja. Det vil jeg da også til så. Det tror jeg ikke. Det vidste ikke, man måtte. Du er her med tilladelse til at gøre det. Der er noget med, at der faktisk, udover dig, så er der en række af dine venner, der kigger forbi. Der bliver noget musik, og der bliver... Jeg har jo været så heldig, jeg møder folk hele tiden, og Oscar Mukherjee, som jo har The Mukherjee Project, det er måske det største talent, jeg har mødt i mange, mange år inden for musikbranchen. Det er en ung fyr, som er opvokset i USA af delvis indiske og danske forældre, og han er så kommet tilbage her til landet, og han har skrevet nogle fantastiske sange. Han spiller et nummer, mens jeg laver de brune, fordi det indførte vi faktisk sidste år, det var min fætter Jakob. Det lyder som Jonah Blacksmith, men det var det. men det var min fætter Jakob, der spillede et stykke musik sidste år, og i år er det så Oscar Mukherjee. Og så min gode ven Lars Hjortøj, han holder jo egentlig juleferie i Tyrkiet, men han er også med. Altså, der er forskellige husvenner, der ligesom tjekker ind og er med i det her. Ej, hvor bliver det festligt. Og det er ikke noget, at man skal abonnere noget, man skal bare gå ind på Instagram eller Facebook, så finde siden. Nu er der heldigvis ikke så mange Bo Bommeler på hverken Instagram eller Facebook, så det er til at finde, og det er bare, the more the merrier. Jeg har jo fået brun cola med som sponsor. Det er brun kartofler, brun cola, det passer perfekt. Udover kartoflerne i år, laver vi også brun andesauce, med brun cola, for det er colasauce til and, det er fantastisk. Og så kan man vinde en kasse cola her. Jeg har min gode venner ude fra Kims, der har sponsoreret den brune sauce dip. som jeg også ud og løbte. Så men det er fantastisk det her med, at det bare har vokset sig større og større år for år. Og så er det vel det der med, at vi vil jo så gerne have, at julemiddagen bliver perfekt. Perfekt, ja.
Og derfor så vil vi så nede fejle. Jeg har sådan en lille trick, ikke? Og det handler om, at det er ikke at få nerver på, ikke? Så de fleste kender måske det der med, at man står og tænker, altså, nu der starter ikke mere, hvis jeg skal putte mere sukker i, hvorfor skal jeg finde det henne? Så jeg køber simpelthen, jeg har sådan 3-4 pakker sukker lignet op, og masser af pakker af smør. Det. Altså, fordi... Må ikke gå ned på det. Jamen, også fordi, så får jeg roen. Ja, så tænker jeg, hvis det går helt galt, så kan jeg bare starte for. Og så går det ikke galt. Du ved, det der, men når man har en plan B, på får man ikke brug for den. Nej, det er ikke sådan, der. Nå, vi skal altså høre lidt mere lige om lidt sådan konkret, hvordan det kommer til at foregå. Og så har jeg, altså det her kontroversielle emne, det er noget min kone har bragt på banen, kan jeg godt sige. Men først, god musik her, det er fløjtesangen fra One Republic fra Top Gun 2-filmen. Det her, I Ain't Worried. Her til morgen handler det om de brune kartofler. Jeg tror, vi er mange, der nogle gange får lidt nerver på, når slaget står i morgenaften. Men der er heldigvis hjælp at hente. Det er i dag kl. 12. På Vormul, at du kaster dig ud i cirka 10 jubilæumsudgaver, at Bo laver de brune. Du fortalte, startede det med, at du kedede lidt, når du lavede de brune toffelsdags, fordi du kunne godt indvige verden, og det blev en kæmpe succes fra starten. Og nu er det udviklet sig til et show med gæster og sponsorpræmier og meget mere. Helt vildt. Prøv at høre, min kone ved jo, hvordan jeg har det med at have ansvaret for de brune kartofler, så hun har fået en sådan opskrift på nettet, hvor man bare smider alle ingredienserne i en brædepande, og så i ovnen. Altså, jeg har hørt også, at ovnen kan jo sikkert sagtens bruges. Hvad hedder det? Jeg har også hørt airfryer, du ved. Det er jo det store nye. Det er jo sådan set, altså, for mig er det jo ligegyldigt, bare man bruger godt med smør og sukker, sådan at man ikke... Du ved, der er mange i de her tider her, som siger, nu skal vi stege ved ål, så brænder de dem på, fordi det ål skal jo svømme. Og på samme måde kan vi sige med det her, det er med lige at finde den rigtige dosering, men stadigvæk den fede dosering af smørt og sukkeret, så du får karamelliseringen. Så kan du jo sagtens lave den i ovnen, men jeg tænker bare, hvorfor? Fordi jeg mener, det er da lækkert. Der er jo ikke noget så lækkert som... Det er de små stjerner, der opstår, når panden den virkelig kører med kartoflerne i. Den der brune stjernehimmel, der bare kigger op til dig. Så er det jo sindssygt meget jul, altså. Men noget af det, jeg altid synes, jeg er svært ved, det der med at sige, hvornår er nok? Fordi jeg vil gerne have den nærmest sådan, så gennembrune, så gennemkarameliseret som muligt. Men det er væden. Du skal passe på væden. Og det er også derfor, at du skal lige dryppe dine kartofler af. Der må ikke være vand på ret meget af det, når du hælder det ned i den der store, brune, kogende lavamasse. Og det er også det, der er hemmeligheden, det er. Først lader du sukkeret, det skal lige smelte, og så putter du smøret i, og så skal du bare lade det koge helt sindssygt op. Ja. Og så putter du kartoflerne i. Og så skal du huske, der kommer et temperaturfald jo, når du hælder de kartofler i, som du så i øvrigt jo lige har dubbet af. Så skru op, og så hold øje med det. Og så lad være at blive ved at stå og fingere og rode rundt i de der brune kartofler. Nej, det gør du ikke, fordi du skal bare lade lorten ligge. Og så skal det nok. Så kommer hænden af sig selv. Det er jo det, den skal have lov at sætte sig. Den skal have lov til at tage den lækre, både farve, men også karamelliseringen, ind i kartoflen. Nu nævnte du selv olie. Det er et no-go. Margarine? Altså, fedtstoffet er jo sådan set meget ligegyldigt. Jeg er kommet andet fedt i nogle år. Mm. Altså, der var et år, jeg forsøgte at flambere dem også. Altså, jeg lavede på de mærkelige ting med de her brune kartofler. Men jeg vil så sige en ting, at det er, jeg elsker jo de blå kartofler. Og vi har jo en lokal producent af det. Og de er skide gode til chips, og de er sjove i det hele taget at spise. Men de bliver sindssygt bitre, hvis man forsøger at karamellisere dem. Så det er ikke alle kartoffeltyper, man kan gøre det her med. Altså, vi er jo mange, der bruger dem bare i glas. Er det et no-go, eller? Nej, men jeg er jo vokset op med det. Jeg, for mig er det jo, det er jo fint. Altså, det er virkelig, jeg spiser det ikke. Det er jo så meget andet. Det er jo faktisk, jeg spiser det på grund af coating. Jeg spiser det ikke på grund af kartoffel. Nej. Jeg tænker, altså, ville det så blive sådan en dobbeltplasje, hvis man tog og lavede dem med søde kartofler? Ja, jeg har faktisk aldrig prøvet det med søde kartofler. Men søde kartofler har jo en lille bitte smule, du ved, sådan et problem med, at de er lidt porøse i. Ja, ja. Så udover, at du er nok nødt til at skære den der kæmpe store kartoffel ud, så du har fået firkantede brune kartofler, det skulle godt være. Jeg vil prøve. Altså ikke noget, hvis coatingen er stærk nok, skal den nok holde sammen på det? Det er meget interessant faktisk. Jeg må lige prøve at lave eksperimenter med det. skal vi aftale, at det tester du, så næste år kommer du og fortæller, hvordan det er gået? Det er en aftale. Altså næste år bliver endnu større. Altså allerede nu kan jeg så afsløre, fordi i år er blevet så stort, så er det jo helt sindssygt, hvad der sker til næste år. Det kan jeg faktisk love allerede nu. Hvordan finder man det på nettet? Altså det er på Instagram, det er en Instagram Live, det er på Bommel, det er sådan forholdsvis til at finde. Og så er det på Facebook, det er også på Bommel, så det er en del på Bommel i det, men det er til at huske, kan man sige. Og vi starter klokken 12. Jeg er rigtig glad for, at du kommer og fortæller om det. Bo, jeg håber, at du og din dejlige familie får en skøn jul. Tak lige måde. Og så kigger jeg også med kl. 12. Fedt. Jeg kommer lidt bedre i julen igennem, så tak for det. Tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.